Goddag alle sammen. Hjertelig velkommen tilbage her til noget mere Tour de France. I dag er det en sådan lidt kopieret i det. Men desværre er der stadig ikke så mange bjergpoint at køre om, som man kunne have håbet. 2 point, det er sgu ikke særlig meget. Eller det er ikke 2 point. Kategori 2 stigning er heller ikke særlig meget. Det er med højst 5 point eller sådan noget. Og det er først de rigtig, når de rigtig stejle stigninger kommer op. Det begynder at blive sjovt, og det begynder at ligesom... Ja, det begynder at blive nødvendigt, og det er dem, vi skal have. Jeg ved ikke lige, hvordan jeg skal forklare det. Og det er Sagan, der er favorit i dag, så lad os satse på, at vi vinder etappen. Det er det, vi går efter i dag. Det er det, vi satser på. Satser på at vinde, så tror jeg, at vi får rigtig, rigtig mange... jeg tror, det er måske 50 sprinterpoint eller sådan noget, man får. Hvis man vinder etappen, det var i hvert fald sidst, tror jeg. Så det er det, vi skal tage os på. Han er favorit tæt hele lortet, du. Men jeg tvivler bare på, han kan, fordi han har ikke set så særlig stærk ud. Han har ikke haft så meget energy. Men der er vist hviledag i morgen, eller næste, eller så får du lige en hviledag, og så må han være klar. Så er vi klar til bjergene, så tror jeg, det er bjergene, der kommer i næste episode. De rigtig store bjerge. Det er der Contador, jeg tror, han kan tage noget tid måske. Eller tage bjergetrøjen. Fordi han viste fandme, der på den der, det er 2 episoder siden nu, tror jeg. Der viste han altså, at han kunne noget der. Han kørte for Nibali, han kørte for den gule trøje og over 1 minut, og han havde stadig forholdsvis mange kræfter tilbage. Så det var rigtig, rigtig nice. Der viste han noget der, Contador. Hvorfor står der slut blandt 5, når det er fucking Sagan, der er favorit? Okay, det ser ud som om, han har okay meget kraft, men... jeg ved faktisk ikke, hvad... Altså... Hvad fanden, hvad skal vi tage her? Vi skal have noget friskhed, og vi skal have noget energi, tror jeg. Jeg tror, det er det, vi tager startløbet. Men der er ikke så meget andet sådan at køre om, fordi vi skal bare spare kræfter til det. Så lad os sætte på, at der kommer et godt udbrud af sted. Men jeg vil faktisk gerne lige prøve noget her. Jeg tvivler bare på, at vi får lov til det. Vi skal lige prøve her. Hvis vi prøver at køre med Contador, så vi kan komme med et udbrud. Jeg tvivler bare på, at Nibali han vil lade os gøre det. Så hårdt. Jeg tror slet ikke, at der er tale om det. At vi får lov til det. Jeg tror, jeg ligger 5 eller 4 i turen. Så det tvivler jeg sgu på. Men vi venter så, fordi hvis vi kan komme afsted, så kan vi få måske 5 point eller sådan noget. Og vi er vist 20 bagud eller sådan noget. Men jeg tror, når de rigtige stigninger kommer, altså Aldues og alle dem der... så er der sådan noget, får man måske, hvis man vinder i time, så får man måske 30 point og sådan noget. Så det bliver sgu nok ikke noget problem. Så er det bare, om han har benene til det. Har en Contador der. Han har fuldt power på. Han er ved at køre sig i form nu. Det er lækkert at se. Men jeg tvivler sgu på, Nibali, han vil lade mig køre afsted. Men det er i hvert fald en mulighed. Men der er sgu lang tid nu. Det er altså, der er vel 100 km eller sådan noget, før de der stigninger kommer. Og så må vi se... Hvor meget sovs han har ham Sagan der til måske sprinterpoengene. Det var super, hvis vi kunne få dobbelt. Jeg vil bare hellere bare satse alt på afslutningen. Og så bare lade være med slet ikke at bruge ham, så han bare kan ligge og hygge sig. Men det kan også være et udbrud, der kører hjem. Som det gjorde sidst. Chevenel kører. Lad os bare prøve. Altså, jeg tror ikke, han mister så meget power på det her. Hvis du bare eventuelt vil skride lige med det. Og kigger lige og siger farvel. Jeg tror sgu bare ikke, han vil lade mig gøre det. Så det kommer, de skal videre med, de kommer lige om 2 sekunder her. Se, de kommer. Det skal sgu ikke være noget med. Jeg tror, det bliver en lidt kedelig episode i dag, desværre, guys. Eller det bliver den ikke, der bliver bare kort, tror jeg. Fordi der er ingen skid at lave her i starten. Jeg synes bare, det er kedeligt bare at cykle. Der skal ligesom være noget indhold. Jeg tror ikke, der er nogen point på den der kategori 2 stigning der. Det skal være på den sidste del. Men hvordan fanden skal vi komme i top 5 med Contador? Det giver vist noget, at han bliver bedre af det. Og så vinde med Sagan. Fordi Sagan han er ligesom favorit, så vi satser alt på ham. Og han har faktisk rigtig meget energi i dag, så det er lækkert, så han skal bare ikke miste noget. Men det gør han sgu nok, når det begynder at gå lidt opad, som nu. Vi er godt til de sidste... Bare 5 km eller sådan noget. Jeg tror bare ikke, der er nogen penge at køre om med Contador. Han har i hvert fald ikke mistet noget indtil videre, ham med Sagan der. Så det er super. Hvor langt er de efter? De er... Hvor meget er de efter?
3 minutter og 58 sekunder. 3 minutter og 53 sekunder. Det kan sgu godt være, at der er mistet han lidt der, tror jeg, Saka. Det begynder at gå op endnu. Og der er stadig 16 kilometer. Vi kan bare tage den nu. Han har mistet en lille bit smule, Saka, men de er også fine. Jeg tror ikke, der er nogen point at køre om. Nej, det er vist, hvor mange point er det. 3 eller 4 point eller sådan noget. Det er ikke en skid. Contador, han ligger bare her og hygger sig. Men det bliver måske nok lade den ligge en kort episode i dag. Jeg vil prøve at se, om jeg kan fylde den så meget ud her. Men jeg synes bare ikke, det er så sjovt at bare køre sådan. Så jeg kunne ikke aldrig nogensinde finde på at bare tage hele etappen og så bare køre igennem. Det bliver sgu kedeligt i længden. De har jeg faktisk aldrig nogensinde prøvet. Jo, jeg gør det på den sidste dag. Altså den ene, altså når vi kører Champs-Élysées, fordi den er ret kort. Så der gør jeg det, men ellers så gør jeg sgu ikke. Desværre. Men sådan er det. Men jeg synes også bare, det bliver kedeligt at se på. Altså det kører bare fremad. Det skulle da okay landskab. Så er der en der. Jeg har slået, de har da slået okay hold 4 minutter. Det bliver sgu nok kende. Ah, han kørte ikke ham der. Han virker altså stærk koncert over nu. Han virker altså som om nu må vi se, hvis hvis ham med Sakan der, han er gået helt ned. Så fik vi sgu en snap der, du. Hvis Sakan er gået helt ned, og han slet ikke kan køre, så må vi satse med Contador, og så på den sådan der Category 2-scene der, så må vi sgu prøve at køre væk der. På den det sidste Category 2-stigning der, så prøve at se, om vi kan få skabt et stort hul. Og så på nedkørslen, så prøver vi at se, om vi kan køre væk, og så må vi satse på, at vi har slået op så meget hul, så vi kan vinde. Det er simpelthen vores taktik i dag. Det er simpelthen det, vi gør, de 1,2 km. Altså, det er 5 point. Det er ikke en skid point. Det er vist mest på afslutningerne på de der, altså afslutningerne på de der, de store stigninger, man får rigtig, rigtig mange point. Men jeg ved faktisk ikke, hvor meget det er. Der er også nogen, der er røget af der. Det ser sgu sådan noget. Vi er stadig forholdsvis langt. Nå, lad os simulere lidt mere her. Hurtigt fremad. Så må vi se, hvordan Sagan han har det. Fordi det var ham, der er favorit. Men det ville være bedre, hvis vi fik Constor op i det der. Fordi så får man plus ind i sådan noget overall godhed. Så pis. Nå, han mister lidt der, Constor. Hvor langt er der? Lad os se her. Det bliver sgu svært, det der. Nu mister han meget. Prøv at se det, jeg siger. Jeg tvivler sgu på, se nu går han, går lidt op igen. Hvor langt er der der? Der er 27 km. Okay, vi prøver sgu lige noget her. Nu prøver vi at køre med Contador, og så må vi se, hvis han er helt væk, så må vi prøve at se, om vi kan skifte hurtigt over til Sagan, og se, hvordan han har det. Fordi jeg tvivler sgu på, at han kan køre væk der, hvis vi kunne få, hvor langt er der op, kan vi få lov til at se det? Hvor langt er der? Hvad skal vi sige? Der er stadig forholdsvis langt op. Altså, hvis vi lige kunne komme ind i det der hul der. Smørhullet. Wow. Det siger jeg stadig ikke. Der er særlig meget, så der er fuld protection der. Det ser ud som om... jeg tror, jeg skal på ham... Så røg jeg han i hvert fald væk fra spurten. Det er jo, vi skal have nogle af de sprinter af. Jeg skulle bare ikke have sagt, at han ryger af. Vi skal altså prøve at køre, men jeg ved bare ikke, om vi gør det for tidligt. Hvis vi gør det nu. Det går også opad nu. Kan vi ikke se, hvor langt vi har til toppen? Eller til pointene? Det skulle da være lidt spændende at få lov til at vide det eventuelt. Hvad er det ligger der? Han er vist også favorit. Eller så var det Rodriguez. Godt, stiger den stadig. Den er lidt under 2 minutter. Den stiger lidt. Pisten stiger, så lad os satse på, at Contador kan køre dem væk. Okay, der var 5 km der. Så tror jeg, vi snart skal begynde at køre. Skal vi sige, at vi kører ved 13? Vi kører ved 13. Så prøver vi at se, om vi kan køre væk der.
Og vi venter med at tage den der koffeinfokker der. Eller hvad fanden det nu er, gil. Hvad det nu er. Jeg har ikke styr på, hvad den hedder. Der står noget med lemon, tror jeg, der står på. Okay, ja. Yeah. Så jeg tror sgu bare, og der kører rummeren bare det der. For helvede, altså. Når man fandme lige planlægger alt andet, så de kommer der og ødelægger det. Det er sgu da utroligt, mand. Nu giver den der kraftet mig ikke mere. Kom så. Prøv at se. Vi tager så det der fucker nu. Nu skal vi altså bare væk. Vi skal... Kom så, Contador. Men så han kan ikke gøre noget, han kan ikke sprinte. For helvede, mand. Hvor langt har jeg? Jeg har ingen skid, mand. Less than a kilometer from the summit, the race leaders are still neck and neck. Jeg tror sgu, vi kan få... Ja, vi får sgu... Ah, vi kan ikke køre noget. Så kom nu, Contador, for helvede. Ja, ja, vi kører nu. Vi kan måske, vi kan få et point, tror jeg. Jeg ved det sgu ikke, hvis vi kan få ham der 5 point. Ah, vi får ikke nogen point. Så, nu skal vi altså køre godt nedad. Okay, der står den ikke... Der står den ikke så teknisk. Lad os satse på, at vi... Prøv at se, jeg kan bare ikke det der nedad. Jeg kan det simpelthen ikke. Kom så, Contador. Nu skal du bare køre som en sindssyg. Ja, vi har fået et godt hul. Du skal bare køre så meget, du overhovedet kan. Du skal køre som om, der, du havde stjålet et eller andet. Altså, du skal fandme køre nu. Kør for dit liv, altså. Alberto Contador, hvor langt har vi? 16 sekunder. Vi er altså mulighed for en... Vi skal fandme ikke styre det. Og man, ja, der var også en, der spurgte, om man kan styre det. Det kan man altså godt. Kan man ikke få lov til at... Ja, sådan der. Så, nu kører vi altså. Tony Martin er der, altså. Vi skal væk fra dem. Vi skal satse alt. Vi skal altså vinde den her etape her. 5 kilometer. Åh, jeg tvivler sgu på, at han kan køre for Tony Martin. Han er, jeg tror ikke, han er så god sprinter. Men, ej, der er god fart på hernede af. Vi bliver altså lige at oppe os lidt her. Vi skulle nok bare lige her og holde os sammen med dem her. Kom nu, Contador. Han har masser af sprint her. Det ser rigtig, rigtig godt ud. Vi har sluppet et hul her. 6 sekunder har vi. 3,5. Kom nu, Contador. Please, lad mig nu fucking få en etape sejr. Kom så. Vi har stået et godt hul her. Kom nu, Contador. Sprint nu alt, du kan. Vi gemmer lidt til sidst her. Og bliver det tættere. Ja, vi øger. 15 sekunder. Vi har slået et godt hul. Det ser sgu ud til, at vi gør det. Vi tager en etape sejr her. Alberto Contador gør det. De kommer der. Jeg tror ikke, de kan nå det. De kan ikke nå det. Kom nu, Alberto Contador. Jeg kommer lige der. Vil vi få den? Sådan der. Alberto Contador. Første fucking etape sejr. Jeg gjorde det, drenge. Jeg gjorde the impossible. Jeg ved ikke, hvor langt vi fik der, om vi tog et par minutter, men han virker altså rigtig, rigtig stærk, han Contador nu. Jeg tror, vi bliver nødt til at satse på den gule nu, fordi du så, at han har kørt væk fra dem 2 gange nu. Han skulle bare lige form nu, får vi rigtig meget, fordi vi får en etape sammen med ham. Så får vi måske +3 eller sådan noget i overall eller sådan noget. Jeg ved det ikke. Vi skal lige vente her. Fantastisk leder Contador det der. Jeg sagde, det blev en kedelig etape i dag. Det gjorde det sgu ikke. Sådan, du har opnået et nyt trofæ, står der simpelthen der. Alberto Contador gør det, altså hvor lang. Ej, det bliver spændende at se her. Og vi får 36 sekunder, får vi altså, men det er stadig lidt. Vi får altså en sejr. Og vi får nok også nogle sprinterpoint. Hvor meget fik vi? Og ja, vi har, wow, har vi 100 eller andet? Det var sgu da okay. Vi skulle, men nu har vi altså i hvert fald en vild dag. Du kan se der. Vi må sgu da få et eller andet. Okay, vi får kun +1. Pis. Nå, hold nu kæft. Se, det er det der, vi skal hen til. Det bliver altså i næste episode, vi får den etape 17. Hvornår er det? Det er Alpe d'Huez. Okay, det er den sidste. 110 km er det faktisk kun. Så har vi 56.
Okay, der er nogle stigninger, men jeg vil i hvert fald sige tusind tak for med her. Første etape sejr får det. Contador, sådan der. Vi er faktisk favoritter der med Froome, så det bliver en spændende, det bliver en vanvittig etape. Vi skal hen på i næste episode. Vi prøver at se, om vi kan få nogle bjergpoint på de sidste to, altså kategori 1 stigningen og kategori 1 stigningen, altså til sidst der. Men jeg vil i hvert fald sige tusind tak, fordi I så med. Nu skal jeg redigere det her shit her. Vi har fucking vundet vores første etapesejr. Vi vandt i hvert fald en etapesejr i den her tur. Sådan der. Lad os se, om vi kan vinde en til i næste episode. Vi ses. Hej hej.